Hej, det er fredag aften, efterår, så træningen er lagt indenfor i øjeblikket. Vi gider ikke køre ud i, for det blik ud her. Ude i det mørke her, hvor det både er koldt og blåt og farligt at køre. Så jeg sidder jo indenfor på min lille home trainer for det blik her. Det alarm kommer fra, jeg beklager meget. Kan jeg lige prøve at give jer smule noget, så det bliver bedre af det måske. Sådan. Næste onsdag, der er der spænding med Team Rynkeby. Vi starter ud med en hård test på max watt. Så derfor er det fast nok for mig at sidde ind, så lige med musikken også. Så en træning i øjeblikket, så jeg kan nå at få benene kørt klar. Jeg vil ikke lige have været til at køre udenfor. Jeg har fået en fin video her. Så tror jeg nemlig at køre udenfor. Det er en video fra USA i en gut, der kører mountainbike. Så jeg føler, at hans tempo er godt bakke, så kører samme bakke. Jeg beklager, at pulsen er lige en smule høj i øjeblikket. Jeg har lige kørt en bakketræning nu her. Så jeg skal lige give lidt ned igen. Så er det bare forbandet varmt derinde. Men der sker det i morgen. Der har jeg event med Team Rynkeby. Vi skal til åbent hus i Fredericia hos Folkevogn. Står og sælger champagne og sætter rødvin. Alt sammen til formand for Børnehavefonden. Og på det, så har jeg gang med en gang i indsamlingen i øjeblikket. Vi lige prøver at åbne for den her på computeren. Se hvordan det går med den. Ja, lige et øjeblik, det går ikke stærkt nu her. Så tror jeg, at jeg hører den. Jeg går ind på Facebook her. Kan I følge med? Ja. Det er på 1.570 kroner, det er imponerende. Jeg kan sige, at siden jeg startede på det træne for 5 år siden, der er kommet 120 kroner, kan jeg se. Blandt Bjørn Thomsen. Tak for det, Bjørn. Udover det, så er jeg i gang i hjemmesiden i øjeblikket sammen med Tommy Jebsen, og det kører fandme derude af, kan jeg fortælle jer. Det bliver en side, der bliver spændende, og den bliver anderledes forhold til det har i forvejen, og den bliver i hvert fald meget mere visuel. Jeg vil køre videre med træning her. Jeg mangler stadigvæk lige en halv time, før jeg er helt færdig. Cirka 15 km, så skal jeg til at fart på nu, kan jeg se. Tak for nu, og god weekend.